for FC København her. Jamen, jeg synes, det starter med, at det er sat fantastisk op af Bøjle. Skal han ind i banen og lægger den videre til Pep Biel. Det ser vi her. Ja, og så Ankersen. Det er jo ikke så mange mål, han scorer. Men når han så scorer, jamen, så laver han altså også nogle utrolig flotte mål. Hvor er det godt sparket ind. Det er det 10. mål, han laver for FC København i sin 176. 20. kamp. Den her 30-årige højre bak. Og er så købt, fordi han skal ind og være en af lederskikkelserne. Er købt. Også for